Frit Demokrati stiftede Emilie og jeg her i foråret, fordi jeg specielt gennem min indsats i byrådet konstaterede, at der er brug for ordentlighed i alle forvaltningens grene til glæde for borgere og erhvervsliv. Vi har en række mærkesager, og i dag vil vi gerne komme ind på blandt andet skolerne og daginstitutionerne, erhvervslivet og ældreplejen. Skolerne har de seneste år været hårdt ramt af dårlig økonomi. Det vil vi gerne ændre, så det ikke sker igen. Og det vil vi gøre, så skolerne får tildelt penge per antal klasser, de opretter, i stedet for penge per elev, som i tilfældet nu. Frit Demokrati vil arbejde for at styrke erhvervslivets rolle i Helsingør. Hidtil har det været sådan, at det kun er borgmesteren, der har holdt møder med erhvervsforeningen. Det skal ændres, så flere kommer til, og også af politikere. Dernæst, og det tror jeg er meget, meget vigtigt, det er, at den indsats, der er tale om, ikke skal ligge i kommunal regi, men flyttes ud blandt erhvervsdrivende, der trods alt ved, hvor skolen trykker. Frit Demokrati ønsker mere empati i ældreplejen. Vi skal sørge for, at kommunen tager sig af de ældre, som vi selv vil tage af vores familiemedlemmer. Frit Demokrati forventer, at både Emilie og jeg bliver valgt til byrådet for den næste 4-årige periode. Vi vil fordele posterne mellem os, således at vi skal have en post i børne- og ungeudvalget og i socialudvalget, og dernæst i teknik og miljø og klima, samt endelig økonomiudvalget. Frit Demokrati kan og vil, så giv os en chance og stem på liste J på tirsdag, så vil vi bevise det.